Spillet starter ved det grønne felt. Den første deltager starter med at vælge en kategori og trække den ud på spillepladen. Herefter kommer der et spørgsmål, der passer til kategorien. Nedenunder er der 4 valgmuligheder. Man svarer på spørgsmålet ved at klikke på det. Når spørgsmålet er besvaret, bliver feltet grønt, hvis der er svaret rigtigt, og rødt, hvis svaret er forkert. Herefter kommer en ny boks op med et par linjer, der informerer. Man kan blive ved med at besvare spørgsmål, indtil man svarer forkert. Herefter går turen videre til modstanderen. Et rigtigt svar på de farvede felter giver henholdsvis 10 gange point, 5 gange point, 3 gange point eller 2 gange point. Når man når til det røde felt, afsluttes spillet, og spilleren med flest point vinder. Spillet skal spilles i en slange, det vil sige, at man fortsætter efter hinanden, som illustreret ved henholdsvis de blå og de lyserøde felter.